men jeg har muligvis lidt information om, hvem der har gjort noget her hos mig. Og jeg er ikke glad. Hvis vi kigger herop, hvis jeg nu vender mig sådan her, så I se det grimme fjes op. Det er Meister. Men hvis I kigger lidt til højre... nej, nu skal min telefon holde op. Jeg sidder faktisk lige i gang med at optage... Hvad er det nu? Er det det der quizplanet? Det er fucking QuizPlanet. Okay, jeg slår lige min telefon på lydløs. Er der nogen af jer, der spiller Quiz Planet? Jeg øh... jeg rykket, rykket ret højt op. Min storebror, han holder stadigvæk førstepladsen. Men han har så også spillet i noget længere tid end mig. Og på et par dage, der er jeg faktisk rykket op på en anden plads i forhold til ham. Så det er rigtig fint. Nu skal I se, hvad der er sket her. Der er nogen, der har gjort min statue til en baby. Og jeg tror ikke, jeg behøver at understrege alvorligheden i denne forbrydelse. Men lad mig bare sige det sådan. At hvis det er Meister, der har gjort min statue til en babystatue, så kan det da godt være, at unge her Meister, han vil fortryde den dag, han lagde sig ud med Brian fra Danmark. Og hvis det er en anden, der har gjort det, ja så, så vil I få min hævn at se på en helt anden måde. For hvis det er Stampe, der har gjort det, hvilket jeg bestemt ikke kan forestille mig, det er. Hvis det er ham, der har gjort det, så vil han opleve en verden af smerte. En verden af smerte, som man aldrig har set sig ind i før. Han har aldrig oplevet noget lignende. Den her dag går over i historien, som den dag Brian er krig mod Minecraft-serveren. Når det så ligesom er, på <laughs> Når det ligesom er på plads, så vil jeg da gerne byde velkommen til videoen. Vi skal lige ind og putte så lidt, så skal jeg lige vise jer, hvad jeg lavede. Jeg er kommet hjem fra, fra min lille ferie med mine børn. Jeg havde lige en uges ferie med ungerne, og det skal jeg have igen uh, her uh, om nogle uger. Uh, det er fordi, uh, ja, det, det passede bare lige bedst, at vi tager sådan en uge af gangen. Uh, og og det, det fungerede skide godt. Vi hyggede os rigtig meget. Vi var på, uh, vi var på ferie hjemme hos uh, farmor og farfar, og det var skide hyggeligt. Altså, det er min, min mor og hendes mand, ikke? Altså, Kaspers far, ikke? <laughs> altså, spørger Kaspers far. Øhm, nu skal I se. Så i går, aftes da jeg kom hjem, så skyndte jeg mig ind, og så lavede jeg den her lille bandit her. Det er sådan en lille betonklods. Det kan godt være, vi skal have lavet lidt om på designet af bygningen, men jeg, sku, jeg kan sgu egentlig meget godt lide den. Den er meget øh, industriel, som vi godt kan lide. Og det her, det skal vi jo også have responderet på. Og, og, og det der, hvad fanden er det? Altså... Så, så, har, så har DG bygget hans grimme robot med et øh, kælp-nej-tak-skilt. Jeg ved fandme ikke, hvad det ligner. Men jeg kan love dig for, lille robot. Du kommer til at fortryde, at vi kommer til at rive den her ned. Det er selvfølgelig... Altså, det siger sig selv. Hvad fanden? Nå oh ja, der er begravet en uh, Eliger her. Uh, her der kommer vi... Oh, kæft. Her der kommer vi til at lave det største og mest modbydelige omgang kælptårn. Du nogensinde har set, min fine ven. Men, uh, <laughs> men lad mig lige vise jer den her. Det her, det er et uh, design... Eller det er faktisk ikke et design, jeg har stjålet fra Mumbo Jumbo, men jeg har stjålet ideen, ideen fra Mumbo Jumbo. Uh, det er egentlig, fordi jeg gerne vil lave, uh, lave pumpkins. Jeg har fået hikke. Fuck. Helvede der. Der var den. Så tror jeg, det er over. Jeg har stjålet ideen her fra... Eller designet her fra Mombo som sikkert har stjålet det fra El Mango, som sikkert har... Ja, fuck. Det er også lige meget. Men øh, ideen i det her, det er, at man sætter... Øh, man, man laver sådan et skak, skakbræt her af, af jord, som man har hovedet, og så sætter man skiftevis øh, pumpkins og skiftevis øh, vandmelon op. Så du sætter sådan øh, græsker der, vandmelon der... Øh, græsker der, og vandmelonen der. Så det, så det sådan, det ligesom står i et, i et felt. Øhm, jeg har gjort det, jeg bare kørt ned med en sort den stribe der, og så en anden sort den stribe der, og en anden sort den stribe der. Fordi så tænker jeg, så, så går det vel for fanden lige op. Men som vi kan se, hver gang de gror ud, så, så bliver de slået ned af en, pesten, af af en, og så bliver de samlet op, fordi indenunder... under de her jord, der ligger der nemlig nogle hopper minecarts og kører rundt. Vi kan lige se, om ikke vi kan snige os ind og kigge på det. Vi hvis jeg nu går ind her... Åh nej, nu fik den samlet den op. Gjorde den ikke? Så her. her ligger de og kører rundt to styks, og de kører bare og samler, samler op den samlede den sgu op. Vi skal, lige, vi skal lige ned og finde det her concrete, som jeg fik ud. <laughs> Lad os se. Er den her? Nej. Er den her? Nej. Er den her? Nej. Er den her? Nej. Kom, den kommer nok ned lige om lidt. Måske, måske er den faktisk herovre. Ja, der var den nemlig. Men, øh, men jeg, har, jeg, altså jeg har tømt øh, det her øh, setup lige inden jeg startede optagelsen her. Så I kan se, det er faktisk ret effektivt. Og det er egentlig ikke et særligt stort område deroppe. Øh, det er... Øh, hvad er det? Det er 4 øh, x øh, øh. fanden forklarer mig det? Jeg har, Jeg har sat, øh, fire gange 64 bloks ud i et område her, og det, altså, jeg kan se området, det er ikke særlig stort. Hvad er der her? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i diagonalen. Øh, så, så ja. Det, det er, det størrelsen på det. Og den yder altså helt vildt. Nu kan vi lige prøve at holde øje med den her. Det er som om, at den her den, der ligesom kommer mest i. I kan prøve at se, hvor hurtigt det vælter ind. Jeg har lige tømt. Lige nu har jeg tømt. Øhm, og det jeg så gør, det her, så smider jeg melonerne derned. Jeg smider melonstykkerne her i. Og så smider jeg mine pumpkins herned. Og det, vi kommer altså til at bade i både pumpkins og vandmeloner, og det er skide godt, fordi jeg tænkte nemlig, at jeg vil øh, lave et lille bageri herinde, så der skal jeg selvfølgelig bruge noget pumpkin. Det er vigtigt. Men, men for at. Øh, altså, den eneste grund til, at jeg også har sat vandmeloner herinde, det er for at få pumpkenderne til at gro hurtigere. Øh, fordi hvis du bare havde gjort det her med, med pumpkins, så ville den faktisk ikke gro lige så hurtigt, som den gør nu. Det er et eller andet med, at. Øh, at algoritmen. Undskyld, det er mit YouTube-hjerne, der siger algoritmen. Det er et eller andet med, at, at Minecraft er bygget op på sådan en måde, sådan at hvis du sætter det skiftevis, så groer de hurtigere, end hvis du sætter en sort øh, ud over det hele. Øhm, men det fungerer super, super, super lækkert. Øhm, i dag, øh, ja, når jeg, mens jeg optager det her, der skal jeg have lavet den her, øh, den her, øh, jeg, jeg siger ikke farm. Det er det selvfølgelig ikke kun, det er jo egentlig en bone middelfarm. farm, men det kommer til at bestå af store mængder kelp, øh, og så kommer der nok også til at køre noget sugarcane. Selvom jeg overvejer at lave en zero-tick sugarcane farm, eller to, øh, hernede i, øh, i det her område hernede. Jeg kommer nok ikke til at lave det her på den her video. Men det er nok noget jeg kommer til at lave på stream. Så hvis I ikke allerede følger mig på Twitch. Så synes jeg at I skulle overveje at gøre det. Det er selvfølgelig som altid twitch.tv-brownfromdenmark. Men der regner jeg med at få lavet den her. Den her farm færdig. Her der kommer vi til at lave et opsamlingssystem. Med hopper og guf og sager. <tryk> og så heroppe kommer vi til at lave. Øhm, et par, jeg tror vi kommer til at lave et par etager, måske to etager, jeg kan ikke rigtig finde ud af det, jeg, jeg, jeg ved ikke rigtig hvad der sådan er det smarteste, jeg kommer nok til at eksperimentere lidt med det på streamen, men så ja, øh, yeah, så tager vi det derfra, og jeg overvejer lidt at øh, bare gøre sådan at alting bliver skyllet over i den her side, og så bare have hele, hele fronten her øh, dækket af hopper egentlig, så man måske faktisk rive det her glas ud, og så sætte øh, hvid concrete i, i stedet for, og så jeg bare har en øh, og mur, der går ned her. Det kommer til at koste en frygtelig masse jern og en frygtelig masse træ, men altså tag er ikke noget problem, fordi Molle han har jo en træfarm, øh, som jeg nok kommer til at købe ud igen. Det har jeg gjort et par gange. Han, de har sådan en, en træbutik derovre i deres vandmølle, øh, og den kommer jeg nok til at tømme et par gange. Det har jeg gjort før, så det skulle nok ske igen. Og vi har jo masser af jern. Mens jeg har været væk, så har Stampe passet jernfarmen. Vi skal ikke i øvrigt have kigget på den, fordi den, den, er stadigvæk, altså, den, er stadigvæk, ikke helt, som den skal være. Æ, der kommer stadigvæk til at spawne øh, Golems forkerte steder. Og ø, da jeg kom hjem fra ferie, der, ø, ja, der var der Iron Golems rundt ud over det hele her. Og de er ude i vandet. Jeg tror faktisk stadigvæk, der er nogen ude i vandet. Jeg ved det ikke helt. Men altså, der skal gøres noget ved den, den jernfarm deroppe. Den er... Det er da sgu ikke, øh, ikke optimalt. Der er noget, der, er noget, der ikke, øh, ikke er, som det skal være. Og, øh, og det skal vi lige have rettet op på, Mr. Stamps og jeg. <coughs> det bliver nok primært Stampe, der kommer til at rette op på den. Men man kan sige. Det, det er jo mig, der byggede mest sidst, øh, ud fra hans øh, vejledning selvfølgelig. <laughs> men men det, det synes jeg, at vi skal være fuldstændig usagt. Men øh, jeg, tømte, jeg tømte jernfarmen her, inden, øh, inden jeg startede optagelsen, og der, vi har allerede på par stags. Så det er fint nok. Altså, det skulle fint nok. Plus, at Stampe han har været rigtig sød, og han har smidt en masse jern af til mig her, mens, øh, mens, jeg, har været, øh, ja, mens jeg har været væk. Øh, så han har sørget for at holde den tømt, og holde vores jernshop fyldt, og øh, da jeg kom hjem, så kom han og gav mig 10 diamanter, fordi det var overskuddet fra, øh, fra, fra, fra den uge, der har gået, mens jeg har været væk. Øh, så det, det er pisse dejligt. Øh, men det vi skal i den her video, det kommer jo lidt til at afhænge af, hvad der sker øh, på streamen. Hvor meget jeg når at få lavet øh, på hvad hedder det på min på min kælp min bogmiljøfar derhenne hvis I så med på streamen så ved I jo allerede nu hvor meget hvor meget jeg fik lavet om jeg overhovedet fik lavet noget som helst nogle gange sker det jo at jeg har en plan for hvad jeg gerne vil lave i løbet af streamen men så får jeg ikke rigtig lige gjort det alligevel fordi så er der et eller andet der dog går op det kan være at det, det der sker faktisk så burde vi også skaffe en masse sand og gravel fordi jeg er ved at være done med beton. Altså, jeg er, virkelig, jeg er virkelig ved at være i bund med ressourcer her, så jeg skal jeg skal seriøst have skaffet mig noget mere sand og noget mere concrete. Altså, noget mere sand og gravel. Sand og gravel er nok de vigtigste ressourcer for mig lige pt., så det kan godt være, at det er det, vi kommer til at gøre på streamen. Who knows? I don't. Men det finder vi ud af på streamen. Jeg vender tilbage, når jeg har fået streamet, og ja, yeah, så ser vi, så ser vi, hvor vi er. Indtil da, så ses vi. Det er... Den næste dag nu. Øh, og øh, som I måske kan se. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange levels jeg havde, dengang jeg stoppede optagelsen sidst. <clears throat> Men jeg er ret sikker på, at jeg ikke havde 58. Der er sket en del. Øh, og lad mig lige prøve at se, om jeg kan give jer en ordentlig opramsning af, hvad der er foregået. Fordi jeg har haft travlt. Okay. <laughs> Prøv at se det her. Okay. Så nummer et ting, der er sket, det var jo, at vi. Hvad fanden han der? Vi har en del problemer med, med jernfarmen, og jeg har snakket med Stampe om, at vi skal have lavet jernfarmen om. Den skal simpelthen redesignes fuldstændig, fordi de, øh, ja, de pokker egen golem, da de er over det hele igen. og den, vores fix har bare ikke virket. Nå, ja, jeg har en, en i halsen. Øh, ulækkert sted at have en frø siden. Nå, men det, en ting, der skete, det er, at øh, jeg var over at hjælpe øh, Stampe på hans, øh, på hans byggeri, mens han sad streamet. Øh, og så gik jeg herover, og nu kan I se, lige så stille begyndte det hele at køre ind, at vi fik lavet det her øh, på streamen. Og, øh, og det blev sgu egentlig meget godt, vores, øh, vores kældfarm i hvert fald op at køre nu. Hvorfor er der. Øh, hvad fanden? Giver du at gå væk? Vores skal mig op at køre nu, og man kan faktisk kravle direkte ind i, uh, ind i tanken, og det gør vi her. Så er vi, vi herinde, og ja, uh, yeah, der er et hul i vinduet deroppe, men det er faktisk helt bevidst. Det er noget jeg har lavet <coughs> uh, off stream uh, og off camera. Det er noget jeg bare siddet og hygget mig med, mens jeg sad og snakkede med, var det Promik og Meister, vi sad og snakkede i går? Uh, men basically, så ryger alle ryger ind og ned i hopper, og så ryger den her i til sidst. <clears throat> øh, fordi den går i de her composters øh, og det jeg synes sgu egentlig det er et meget smart system jeg har fået lavet jeg tænker at øh, i nogle etager ovenover at der sætter jeg nogle flyvende øh, hvad hedder de kaktusfarme, sådan at kaktusen bare falder ned i vandet og jeg tænker at gøre det samme med nogle, øh, med nogle farme også øh, men jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg lige gør det. Jeg flytter lige på mikrofonen. Om bagved her, nu skal I se, hvorfor der er hul i, øh, hul i vinduet. Det er fordi, jeg har lavet et rør, der går hele vejen op ned fra jorden og ind i, øh, ind i her. Og vi kan lige prøve at kigge en gang. Der er vand indeni, og det er, fordi det er en item elevator selvfølgelig. Men hvad skal der i den item elevator? Jamen, det skal der de ting, man putter i her. Så det, man putter i her, det ryger i, øh, det ryger ind, og så bliver det så komposteret og laver, øh, hvad hedder det, øh, laver båndmiddel. Øh, så der, der kommer ret meget ud af den her, og jeg prøvede AFK øh, herinde i nat, sådan at jeg kunne have den her farm loaded, men øh, den havde altså ikke produceret i de mængder, jeg havde troet, den ville, altså ikke i nærheden af, så jeg tror ikke, at den har været loaded. Jeg stod AFK helt herovre i øh, mit hus, inde i fiskefarmen, øh, jeg tror ikke, at den har været loaded. Det tror jeg simpelthen ikke, fordi den, den, den har ikke lavet noget i forhold til øh, hvad den altså hvad den ellers har lavet, når jeg sådan har været i nærheden af den. Men en af grundene til at stå og fiske det er fordi, ja selvfølgelig fordi at jeg gerne vil have nogle øh, nogle ting, men egentlig også fordi at vi har gang i noget hernede. Meister og jeg, vi har ja det svar. Oh, hvor er der bare mange. Oh, fucking iron golems over det hele. Ja. Ja, ja, men det... Der skal der være en milliard egen golem, det kan jeg godt se. Det... Okay. Ja, der, er, der, er også nogen her, ja. Ja, ja. men der, må vi lige ned og få slået ihjel på et tidspunkt, fordi det er da godt nok irriterende. Altså, man kan så sige, at det her, det kunne være en, en ret fin øh, en lille personlig her, jeg hjælper? Nej, nej, det må vi ikke. Det er snyd. For de tilter altid på streamen, når, når, jeg, når jeg medbringer mine venner øh, til at fight de ting, som de har, de har sendt. Vi kan lige prøve at tjekke en gang, hvad vi har fået i, i Fiskefarmen i nat. E, to i fire fire bøger indtil videre. I e, get down it. Silk touch. Look at the sea. Ja, ikke rigtig noget. Det vi egentlig gerne vil se nu, og det er det, der gør, at jeg egentlig ikke er så ked af, at jeg har brugt så lang tid på at stå i FK i nat, det er, hvad der er sket hernede. Fordi hvis jeg satte sig ret her... Nå, de har ikke lavet flere unger. Det har været spillet tid i nat. Fordi min... Øh... min karakter var holdt op med at fiske. Den var stået heroppe, så var den bare stået... Med, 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 fiskesnøren i vandet, og så er der ikke sket noget. Den har ikke stået og har samlet ind igen, som den bør, øh, hvilket er virkelig irriterende. Men øh, nu kan jeg så også se, at de her, de har ikke engang lavet flere unger. Så det en ting, vi lige skal, det er, nu skal vi lige, nej, ved du hvad, i stedet for lige at sove, så det vender vi lige med. En ting, vi lige skal, det er, hvis vi skal lige sørger for, at de kan, øh, for jeg tror faktisk, at det er fordi, de mangler brød. Jeg tror ikke, at de gider at lave, øh, lave unger på guldrødder af en eller anden årsag, faktisk. Det er som om, at de kun laver unger, når jeg giver dem brød. Og det gode ved at lade dem ligge i sengen, det er, at øh, på den måde, så kan, vi, øh, så kan vi være sikre på, at vi får givet dem, øh, at vi får dem hvad hedder det, det brød, de skal bruge. Jeg vender tilbage lige om to sekunder. Og så er vi herinde igen. En ting. Hvorfor er de ikke gået i seng, de her gutter? Så hvis nu vi giver ham, der ligger der, så nu er de han for 3-4 stykker brød. Tak. Og ham, der står her ved siden af, han lige får en 3-4 stykker brød. Jinks. Og ham herover han lige får en 3-4 stykker brød. Jinks. Og ham her, han lige får noget brød. Nu burde de Nu burde de have nok til, at de, de vil gide at lave børn. Så det, det, jeg tænker, det er, så nu hopper jeg lige i sengen her, og så skal vi lige se, om ikke vi kan lave en, en optagelse af, at jeg får flyttet de her øh, unger. Øh, forhåbentlig gider de i det hele taget at lave de her unge der, men der er ikke, noget, der er ikke nogen garantier i Minecraft. Det er, jo, det er jo en af de ting, som vi bare må, øh, må leve under. Det, det er, de, det, er bare de vilkår, vi har her på Minecraft-serveren. Det det, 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 skal vi ikke altid regne med. Sådan det. Æ, har jeg ikke en hov? Hvor er min hov hen? Hvor er min at? <laughs> ah. Ej, var der bare spawnet mange Iron Golems. Øh, Meister, jeg har snakket om faktisk, at... prøve at se, om ikke vi kan proofe det her område, så der ikke kan spawn Iron Golems her. Og så simpelthen lave en... Altså lave en spawning platform til dem, så de kun kan spawn et sted, så er ligesom en ekstra jernfarm, men... Jeg ved det sgu ikke. Jeg ved det ikke rigtigt. Øhm. <tryk> Vi lige prøv at se her engang. Øh, der er noget, jeg skal vise jer. Den er her. Det er den her kiste her, jeg skal vise jer noget. Men øh, det, det, vi har fået lavet jo... Jeg ved jeg faktisk ikke sikkert, om jeg har fået vist jer alle de her villagers. Vi har jo fået, <coughs> vi har fået lavet villagers. Her har, der, vi, har vi en gut, han sælger Thorns 3. Øh, og det er en ret lækker en charm, der har. man han sælger i Fisten C5. Og vi har Mending her. <coughs> vi har Unbreaking 3. Vi har Respiration... Øh Der er ikke respiration der længere. Det var da irriterende. Nå, okay. Så er det en eller anden årsag. Så nogle af dem, de har tabt deres trades. Og ham her, han har quick charge. Det er ikke feather falling. Nej, han mistede den. Så jeg traded øh, noget feather falling med ham her. Og så, øh, så, mistede han sit, øh, så mistede han sit trade. Så jeg tror, vi er ude i... Jeg skal, gider du at lade være med at skubbe? Jeg står og filmer en video. Lad være med at kigge sådan på mig. Gå væk. Øh, så jeg tænker faktisk lidt, at vi måske skal have ham skal ikke sige det til egen golems, men vi måske skal have ham der aflivet. Jeg ved det ikke. Og her der har vi en Silk Touch, den virker, og vi har en Mending, og ham har jeg handlet en del med ham her, I kan se, at han er master, og øh, ja, vil, vi får, vi får, vi får ikke, vi tjener ikke noget særligt på ham, men du ved, det er fint nok. Og Aqua Affinity, vi har Mending igen, og her der har vi en Multishot, og her der har vi en Fortune 3, We have <sighs> man, so what he side. Og så har vi vores farmer her. Og det var faktisk en af grunde til, at jeg gerne ville have min, øh, min farm der kørt. Fordi måden jeg har gjort det her på... <clears throat> nu prøver vi lige at se, om øh, de har lavet unger derovre, når vi vender tilbage. Men det her, det skal I nemlig lige se. Det er ret sejt. Øhm, en af grunde til, at jeg gerne ville have haft at min farm den kørt herovre, mens, øh, mens jeg stod af FK'en... Øh, hvad? Altså, Promik har fået øh, fikset serveren, så nu spawner der en hel del øh, flere øh, mobs af sig selv, <laughs> end der gjorde før. Og det er også, der er sådan dyr, der løber rundt, og det var der overhovedet ikke noget af før, øh, men det, det er rart, at det er kommet tilbage. Øh, så det jeg har gjort her, det er, at jeg har gravet ned her, fordi jeg tænkte, og hvis jeg skal stå FK en hel nat, så kommer der bare til at vælte ting. Og det, det er der overhovedet ikke. Der er overhovedet ikke væltet ting ind. Altså, no way near er der væltet ting ind. Det, det, er faktisk gået ret langsomt. <coughs> Men det gør ikke noget, fordi lige nu og her, der skal jeg nemlig bare lige have lavet dem her om til meloner. Så tager vi de her slices, så putter det der i, og så henter vi lige en masse melon her. Og så går vi lige om på den anden side her, og der henter vi lige noget, noget græskar. Og så skal I lige se løje her, fordi det her, det er ret fedt. Jeg skal lige af noget. Ej, jeg vil gerne gemme spider -eyesene. Det er bare det her et enkelt, et enkelt slot slidigt i mit inventory. Der er faktisk kommet en unge hvor, Det er så åndssvendt, når de gør det der. se mig, jeg drejer bare helt hurtigt rundt. Det er så mærkeligt, når de gør det, de mobster. Nå, Æh, men det vi gør, det er, at vi... Øh, hvorfor skal du altid skubbe på her? Oh my god. Det vi gør, det er, at vi egentlig bare øh, kører igennem her. Og så får vi bare lavet... Øh, får vi bare lige lavet nogle, lavet nogle hurtige emeralds. Og det hedder altså emeralds eller smaragder. Der er ikke noget i verden, der hedder emeralder. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis vi lige kunne slå et slag for, at vi alle sammen lige lærer at sige... Emeralds eller smaragder? Emeralds. Smaragder. Emerald. Ikke Emerald. Du siger heller ikke Pumkin, pige. Det det, det der Emeralder der. Det, det, jeg ved ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Men når folk de siger det, så er det, ligesom, det er ligesom, det ligesom sådan et par lange negle, der kører ned over sådan en gammel kridtavle. Det, jeg, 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 jeg kan ikke have det. Emeralder. Hvad er det for noget? Og det er faktisk, du ved, der er så mange, der siger det, at jeg også er kommet til at sige det af flere omgange. Og det, og det, det er noget værd noget. Altså, det dur sgu ikke. Det er noget, det er noget rigtig højt for at sige det pænt. Det, så nu får vi lige handlet med de her gutter her. Uh, han er klar til at få en trade, han er klar til at få en trade, han er klar. Okay, så de her, de var børn, dengang jeg lukkede ud, så det er altså noget, de er vokset op nu. de se, så kan vi lige gøre det, at vi lige giver dem, uh, vi lige giver dem en profession, hvor de kan få lov til at, at, handle. Vi skal lige af med det her, så det smider vi ind. der, der og der, den tager jeg lige med mig, fordi jeg skal lige have ordnet nogle små ting. Så, hvad fanden? dem der, den tager vi også lige med, og så gør vi sådan der. Jeg ville jo have streamet <coughs> i dag, men som I nok kan kunne høre, så min hals, den er, den er åndssvag, og det er, det er skide træls. Øh, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det, så det jeg tænker at gøre, det er, at i dag der tager jeg en chiller og sørger for at holde varmen godt og grundigt. Og oh, nej, to sekunder. Jeg tror, det er, det er ændringen i, uh, i vejret, der gør, at jeg, jeg simpelthen... Jeg tror sgu, jeg vil blive sådan lidt småsyg. Og jeg magter det helt ærligt Okay, så vi skal lige have nogle flere bøger. 6 emeralds for en bookshelf. Du må da have spist noget, du ikke kan tåle, mand. Er det sådan standardprisen for en bookshelf? 6 emeralds! Det er jo vanvittigt. Har jeg ikke nogen bøger selv? Jo, jeg har så. Jo, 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 jeg har. Jeg har nogle bøger. Det er vanvittigt! Det er... ...Highway Robbery! Hvad er det for nogle priser? Det er vanvittigt! af <laughs> bøger til unge farmen. Ja, yeah, ja yeah, far! Vi skal lige over og øh, handle det her. Der. Og så kan du bare give mig... All the mending instruments nu skal jeg vise jer hvad der er i den her kiste her. Det der er i den her kiste, det er nemlig mendingbøger. Vi har næsten en enkelt kiste. What the fucking depth Hvorfor er der fem depth strider? Og så Death Stranding 1. Hvorfor? hvad, hvor, fanden? Nå, dem smed vi her i. Det var da irriterende. Og så skal vi lige ind og have den her. Det, det I ser lige nu, det er sådan en... Øh, det, det, er den daglige rutine med, øh, med villagers. Så hvis vi lige tager dig. Kom. Du skal lige med her. Ja, du har ikke tid til at stå og snakke med ham der. Så kan vi lige sætte den der. Og den der. Yes. Hops. Jeg bortfører lige af barn, det skal I ikke tænke på. Bare ignorere, hvad I så her. Bare lave nogle flere. <laughs> ja, man, kan, ja, I ved, hvad man siger. Man kan altid bare lave en ny. Kom, vi skal lige afsted. Vi skal lige afsted, inden de opdager op noget. Og så skal jeg, have, jeg overvejer lige at få dræbt de her Iron Golems, og måske... Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, jeg skal have gjort et eller andet i hvert fald. Det er virkelig irriterende. Også fordi, prøv at se nu her. Ja, så kan jeg ikke... Oh! Fucking Iron Go Hvad? Oh my god. Okay, stop. Afsted. sted. Vi ser, se, om vi lige kan presse sig forbi her. Kom, kør. Og jeg står lige stille og roligt her. Ja, yeah, ja, der sker ingenting. Bare, bare kig et andet sted hen. Det er jo godt. Det vi vil nu, det er, at vi lige vil have den her i vores offhand. skubber vi lige den helt ind. Og kan de så for at fange minekarten. Yes. Croucher vi ud. Og sætter den der. Og så kan han stå og vente, indtil han bliver voksen. Og så imens vi venter på det, så tager vi den her. Og så siger vi, at vi vil gerne have, at du bliver farmer. Kan vi se vores ur herfra? Han burde blive farmer. Hvorfor bliver han ikke farmer? Jeg henter lige uret. Det var det. Det var det irriterende med alle de der forbandede iron golems. Altså et eller andet sted, måske kan vi godt beholde dem hernede, men vi er nødt til at gøre et eller andet ved det her med, at de går langs kanten. Altså jeg tænker at lave sådan en, den grunden til at sætte den her barriere op, det var fordi jeg ham her, eller en af de her, blev ved med at skubbe til mig, når jeg sådan stod og prøvede at få dem til at tage et trade, eller tage en profession, profession, vi sætter lige uret hernede, så vi kan holde øje hernede, okay, så han er blevet farmer, og han vil gerne starte ud med nogle guldrødder, det kan vi godt øh, acceptere, og den sætter vi der, og så flytter vi den der, vil du tage imod en trade, eller en profession? Nogle gange så vil de her ikke. Jeg, jeg ved ikke rigtig lige, hvad det går ud på. Ej, det går godt være, klokken lige er mange nok, til at han vil tage imod. Så vi lige prøver at sætte dem op her, og så vente ind til næste dag. Ja, det tror jeg. Åh, oh, der kom den i hvert fald. Men han gider ikke. Se, der er nogle af dem, der bare er virkelig sløve om at, øh, om at tage imod til en, øh, en jobbeskrivelse her. Men ja, øh, I digress. Jeg finder ud af det her, og for, øh, og for. Ja, det kommer nok til at tage noget tid. Altså, det kommer nok til at gå et par episoder, før vi har fået fyldt op. Så I kan godt øh, spænde jer fast og se frem til en masse dejlig villagerhandel, øh, fordi det kommer til at ske. <laughs> det her bliver en realitet, og meister, han, øh, ja, altså, han har skulle. Øh, jeg, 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 jeg føler lidt, at, øh, at Meister han er den, der, der vinder mest på det her samarbejde, vi har. Fordi indtil videre, så alt, hvad der er blevet bygget hernede, er, ikke alt, jo, jo, jeg tror faktisk alt, der er blevet bygget hernede, det er bygget med mine ressourcer. <laughs> så jeg tror sgu, Meister Meister har vundet lidt i, øh, i lotteriet med, hvem han valgte at, valgte at samarbejde med. Og vi kan lave sådan en villager trading ting sammen. Mm, det kan vi da nemlig. Yeah ikke særlig svært at, foreslå, når man ikke skal betale en kron for det, meister. Oh, Hvorfor er det, I går væk, når jeg kaster brød til jer? Tag, tag det. Take it, yes. Og du skal lige tage lidt, og du skal lige tage lidt, og du skal lige tage lidt. Vi skal alle sammen have brød. Yay! Brød til alle! Så er den der, så kan jeg godt smide igen. Det er virkelig irriterende, at de smider den nogle gange for langt. Jeg skal simpelthen have lavet mig en, øh, en vedefarm, Altså en mere effektiviseret hvedefarm. Øh, derudover så har jeg faktisk jeg har set en øh, guldrods- og kartoffelfarm med villagers, som, øh, som ser ud til at virke ret godt. Øh, en mango han har lagt en video op med det. Og, øh, og den tænker jeg faktisk, at jeg vil prøve at lave, for at se om, øh, yeah, om ikke det virker. Altså det, det må det jo gøre. Altså det, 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 det tænker jeg. Men jeg tror, at det var alt for den der gang. Og jeg har øh, på skærmen lige nu, eller tidligere, jeg har nok af flere omgange på skærmen faktisk haft et, øh, et afkrydsningsskema, en lille afstemning, hvor I kan få lov til at bestemme navnene på de her to. De her to egen øh, Golems er de eneste, der får lov til at overleve, hvis jeg har noget at skulle have sagt. Altså, man kan sige, der er, ikke rigtig, der er næsten ikke nogen grund til, at jeg, jeg rent faktisk prøver at afleve dem, fordi de kommer jo bare igen. Men altså, vi lader de her to... Bag mig bliver jo navngivet og så bliver det vores primære vagter og der er en række navne på skærmen øh, som vi kan stemme på så øh, giv mig lige et øh, et, øh, et et kort sekund af jeres tid og giv en stemme på øh, på et par navne øh, og så øh, og så ses vi i næste video i jeg ved godt at I kun kan stemme på en gang men jeg tænker så tager jeg bare de to der får flest stemmer okay er det okay Ej helt seriøst er det okay please kan vi godt gøre det sådan hvis jeg spørger meget pænt. Virkelig. Virkelig. Pænt. Vi ses i næste episode. Hej, hej, ikke.